Jeg vil nu fortælle om Diffie-planten. Diffie-planten er den eneste dæksrodsplante, som har luftbeskåren rod. Det vil sige, at når de små rødder vokser ud af siden på briketten, tørrer de ud, og en ny rod vokser ud. Når så planten bliver plantet ud, vokser de små rødder videre, og træet, når det bliver stort, bliver det utrolig vindstabil, og risikoen for stormfald minimeres. Diffie-planten kan faktisk plantes hele året rundt. Og det kan den, fordi roden er inde i briketten, så den opdager ikke, den bliver plantet ud. Den gror bare fast og vokser videre. Til at plante en Diffie-plante bruger man et rør. Jeg vil vise jer, hvor nemt det er. Røret trædes ned, åbnes, hvorefter man dumper planten ned gennem røret, løfter op og træder den let til. Det er vigtigt, at der er et par centimeter jord over planten, så den ikke tør ud. Med et planterør kan man nemt plante 150 træer i timen.